Så det er 3 gange guitar. En akrobatsang. Skal vi gøre det? 1, 2, 3. Saxe har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Saxe har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil. Og hør nu her, hvordan vi spille vil. Saxe har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Saxe har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil. Og hør nu her, hvordan vi spille vil. Saxe har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Saxe har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil. Og hør nu her, hvordan vi spille vil. Saxe har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Saxe har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil. Og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra. Så blev Saxe 1 år. Så blev Saxe 2 år. Hurra. Så blev Saxe 3 år. Hurra. Så blev Saxe